Lad os snakke lidt om, hvad determinanter, inverse og egenværdier er i relation til matricer. Determinanter er interessant at se på, når vi har et ligningssystem på den her form, altså et lineært ligningssystem, hvor vi har en koefficientmatrice A, vi har en vektor med de ukendte værdier, og vi har til sidst en B-vektor med det, der nu er tilbage. Hvis man gerne vil undersøge, om der er præcis en løsning til det her ligningssystem, så kan man bestemme determinanten. Og determinanten, meget kort, hvis man siger DET, så er det forkortelsen for determinanten og så til matricen A. Hvis den er forskellig fra 0, så ved vi, at der er præcis en løsning. Og det ligger i, hvad determinanten egentlig kommer til at se på. Mere om det i en af de andre videoer. Det er også sådan, at hvis determinanten er forskellig fra 0, så findes der også en invers matrice. Og den inverse matrice A minus første, eller A invers, som vi har her, det har den egenskab, at hvis man ganger A gange med A i minus første, så får man en enhedsmatrice. Altså en matrice, der kun har et tal på diagonalen, og ellers nuller under og nuller over diagonalen. Og ganger man noget med sådan en matrice her, så er det som om, man slet ikke gør noget, så det svarer til at gange med 1. Så på den måde kan man ophæve effekten af ved at gange matrice A på, ved også at gange med A i minus første. Og i øvrigt så betyder rækkefølgen ikke noget, så A i minus første gange med A er det samme som A gange A i minus første. Så langt så godt. Og den her information kan bruges, hvis vi gerne vil løse vores lineære ligningssystem fra før. Så hvis vi har fundet ud af, at determinanten er forskellig fra 0, og vi har fundet vores a minus første, så kan vi tage vores ligningssystem, a gange x lige med b, og så ganger vi a minus på første på fra venstre, så vi får a minus første gange med a gange med x lige med, og så skal vi huske at gange a minus første på her, også fra venstre. Sådan. Her. Så a minus første gange med a, det vil gå ud med hinanden, så vi ender med en identitetsmatrice gange med x, der så er lige med a i minus første gange med b. Og den her identitetsmatrice, den kan vi faktisk lige så godt fjerne, så vi ender ud med, at vi har, at værdien af x, altså vores ubekendte til at starte med, vektor ubekendte faktisk, er det samme som a minus første gange med vores b-vektor. Så hvis vi kan finde en invers, så kan vi løse vores lineære ligningssystem ved at gange a minus første på begge sider, og så har vi den præcise løsning til x ud fra det. Godt, så det er jo lidt om determinanter og inverse. Så det sidste vi mangler, det er egenværdier. Og egenværdier, de drejer sig om en lidt anden form for ligning end det vi havde fat i før, nemlig ligning, hvor vi har a, vores matrice a gange med en eller anden vektor x, som vi så siger, at den skal være lige med en konstant, vi kalder lambda, gange med x. Og det betyder, at effekten af at gange a matricen på x, det skal være det samme som at gange en konstant på x, altså egentlig bare ændre længden på x. Vi må ikke ændre den retning, den peger i, men vi må gerne ændre længden på vektoren, der kommer ud. Og egenværdier, det er den størrelse her. Det er, hvor meget den her vektor ændrer længde. Og selve vektoren, vi kører på her, det er så en egenvektor. Og skal man beskrive, hvordan en matrice påvirker
nogle koordinater, når man ganger den på, så kan man beskrive dens egenvektorer og tilhørende egenværdier, og det giver et ret godt indblik i, hvordan matricen opfører sig. Og den måde, man bestemmer egenværdier på, det er kraftigt inspireret af det, vi ved om determinanter. Fordi vi skal omskrive det her til et ligningssystem på en form, som vi kender, nemlig at vi har en eller anden størrelse gange den ubekendte lige med noget andet, der er konstant. Så det gør vi ved at sige A minus, så en identitetsmatrice gange lambda, og så ganger vi det hele på x, og så skal vi sørge for at se, hvad det bliver lige med. Og i det her tilfælde bliver det ikke lige med en b-vektor, men det bliver lige med 0-vektoren, fordi der alt andet har vi flyttet over på venstre siden, så der er kun 0 tilbage. Og så er spørgsmålet, hvornår vi kan finde løsninger til det her ligningssystem, hvor x ikke er 0. Vi har det, vi kalder en triviel løsning. Og den trivielle løsning, det er simpelthen at sætte x til at være 0, eller til at være 0-vektoren, men det er bare også en kedelig løsning. Fordi et eller andet gange 0, jamen det giver 0, og så er vi lidt ligesom færdige. Men hvis man finder de rigtige værdier, og det er specifikt egenværdierne, jeg tænker på her, så kan vi finde værdier af x eller tilhørende vektorer, som løser ligningen, men hvor x ikke skal være 0. Og det er så de ikke-trivielle løsninger, og det er det, vi er interesseret i. Og afsnittet omkring egenværdier handler om, hvordan vi bestemmer både lambda og de tilhørende egenvektorer. Så det her, det skulle gerne give sådan en kort overblik over, hvad det er for nogle hovedemner, vi kommer til at snakke om i dagens oplæg.